Andreas! Hvad så? Hvordan står det til? Det er et ret voldsomt flot studie. Det er næsten ligesom hjemme hos os. Kan vi få en rundvisning? Det skal lige komme her, det skal lige sætte det. En Steinway, det der. Det er fedt. Ej. Det er rimelig dårligt. Vi skal sidde og indspille. Andreas, du ved ham, det er... Og indhenne på den anden side af glasvæggen her. Det er som mit arbejdsrum. Nå, ja, det... Virker det ikke okay, synes du? Er I klar nu? Så drengen, så blev vi færdige. Hvad synes I? Det er fantastisk. Det er lidt skørt. Vi er ikke helt færdige endnu jo. Vi har stadig ikke vores brokke. Kan jeg mærke, Christoffer? Det er helt vildt det her altså. Vores EP. Vi kører på sidste minut. Har du noget, du lige vil sige, inden vi tager afsted, vel? Det har været en fantastisk Jeg kunne godt lige tænke mig at smadre den her kaffe. Kaffemaskinen, den har den sidste og højeste
Det der, det er blasfemi, Jacob. Hvis du gør det. Jacob! Jeg tror, det her, der kan kameraet ikke tåle. Nu skal jeg lidt.